Nacht. Tutelu. Gud, nej, nej, ikke i rosenbillet. Godnat, blev der sagt, og kom godt hjem til Græsted. Som den mand, der snakker om, vi fik da tømt fadølseanlægget. Du er alt for barmet. Der skal gå lang tid, før vi fejrer flere runde fødselsdag. Den har virkelig fået, så diademet passer. Vinke, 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 og skvatte, skvatte, skvatte. Vi kan tydeligt mærke, at vi ikke er 69 længere. Og det middagsbord, det tog jo ingen ende. Vi har det, som om vi har siddet i 38 år. Men det har vi selvfølgelig også. Altså, man prøver hele tiden ligesom at trække den lidt, inden man smutter ud på Slotspladsen for at få den første smag. Som vi sagde til statsministeren, nu bliver det spændende at se, hvem Astrid ryger først. Og så alle de omdelte sange. Her er en fra denne bigte. For Benedikte, med det. Og de andre nede fra Burlebær, det er virkelig fornøjeligt. Det er som en Margrethe, som bliver 70 i dag. Og det bliver Frederik også, før hans mamma går af. Altså, det er jo komik, så det basker. Nå, absedæsi. Gud, der var monarkiet nær faldet. Hun ikke, der skulle være nogle sjatter. Dem plejer der at være rigelige af, når det er prinsens vin. Ej, fy, Margrethe, fy. Og så alle de gaver. Ja, vi er da også dybt taknemmelige. Folk kunne jo godt lide at klaske nogle byttemærker på. Ja, har vi her. Et udstoppet egern. Ja, det er fra en af Henri's jagtkammerater. Det er jo egentlig rørende. Tænk, at de overhovedet er i stand til at ramme noget i den tilstand. Til Margrethe fra Lille Lars. Nej, hvor betænksom en stang smøger. Nå, de er uden banderole. Så er de fra Tenerife. Her er en lille bitte en. Fra Anne-Marie og Konstantin. Nå, herregud. Ja, det kører jo ikke for godt for de grækere. Nå, måske ikke man skulle have en lille en til det andet knæ også. Gud, hvor er der meget at se til hele tiden. Gudskelov har vi og prinsgemalen en glimrende arbejdsfordeling. Selvom det naturligvis er os, Margrethe, der trækker det tunge læs. Ja, hvis han der overhovedet gider at gå med. Ja. Margrethe. Ja. Vi må sige, at Henri bestemt har bevaret sin nysgerrighed. For eksempel til det kongelige teaters gallerforestilling. Hver gang han vågnede, sagde han, hvad foregår der? Hvem er alle de mennesker? Det er sådan noget, der holder et ægteskab i live. Så rejser vi og prinsgemalen utrolig meget. Det har vi stor glæde af. Ikke mindst, fordi vi næsten altid rejser hver sit sted hen. Og når turen igen i år går til engagement og hakkelig. Angiakakelak. Når vi tager til Grønland. Så overvejer vi at slå et smut forbi Island. Vi er dybt fascineret af den der vulkan. Det er jo ikke hver dag, man har lejlighed til at se en, der ryger mere end os. Nej, da, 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 nej, Henri! Åh, Gud, Henri, er du oppe? Bonsoir, Margrethe. Bonsoir, Henri. Skal du ikke snart trække dig tilbage? Nej, vi bliver siddende på vores pind. Åh, min lille perleøne.
Og måske jeg skulle læse en hjemmelavet, stærkt erotisk godnatdigt for dig. Vi sørger mig ikke, om vi er oplagt til sådan en gang volapyk lige før vi skal sove. Altså, din digte er meget lang. Hvad laver du, Henri? Hvad sker der? Kuk-kuk! Når jeg kigger op i luft, ja. Det er en ny vane, jeg har fået. Når jeg keder mig, jeg bare kigger op i luft. Åh, det var da en god idé, Henri. Men nej, hvem har lukket hunden ud? Margrethe, skal jeg ende ind? Hvad siger du? Skal jeg ende ind? Hende hunden i narko! Det er jo sådan noget, der bevarer spændingen i et forhold, at man stadig ikke forstår en kongelig fis af, hvad man siger. Nej, så! Lille Vega og Evita, giv nu slip på den garder! I har ikke engang spist ham op fra i går. Nej, Henri. Ah, Margrethe, jeg endte ynene. Tak, Henri. Så vil vi andre gå op og knalde nogle kongelige brikker imens. Gud bevare Danmark. Kom ind der, hva'? Hvad så? Skal du med mig natmad i aften så, hva'? Nej tak, det synes jeg, men det skal jeg så ikke. Nej, hvorfor skal du ikke det? Fordi jeg er på kur. Ej, hvad er nu det for en kur? Nå, men det er en skøn kur. Jeg tror, det er den bedste, jeg nogensinde har været på. Ja, den hedder hvidvinskuren. Drik rigeligt, står der. Det gør jeg, så jeg har enormt sjov med. Det lyder skønt. Hvor meget har du tabt så? Jeg har tabt de der 297 kroner, som bogen kostede. Sindssygt. Prøv at høre, drop den kur, du ligner en million. Ja, det gør du. Det er sødt af dig, men det er ikke rigtigt. Eller, det kan godt være, men altså, jeg skal tabe mig. Jeg stod på vægten forleden, ikke? Og så kom min søn forbi, så sagde han til mig, mor, det hjælper altså ikke at trække maven ind. Så. Det gør det heller ikke. Jo, det gør, for ellers kan jeg ikke se tallene. Jamen altså. Okay. Ikke? Og jeg bliver ved. Jeg vil være lige så tynd, som du er. Jeg synes, det er så flot. Jeg er så tynd. Jeg er så tynd, som du er, da jeg mødte min mand, ikke? Jo. Så sagde han, hvorfor går du med BH? Du kan jo ikke fylde den ud, jo. Ej, hvor tageligt, altså. Ja. Yeah. Så sagde han også bare til ham, hvad så? Du kan sgu da også med underbukser. Yes. Ej, men altså. Mænd kan godt være lidt klodset. I kan godt være lidt klodset en gang imellem. Det kan jeg altså. Jeg kan huske, at min eksmand kom hjem en aften. Jeg kan så ikke huske, hvem af dem det var. Jo, det kan jeg. Det var sgu da ham, der kom hjem, jo. Ikke, han kom hjem en aften, så havde jeg taget sådan en stram sort kjole på, ikke? Nå ja, kan jeg hygge sig. Og så havde jeg, så fordi jeg er så lidt romantisk, så havde jeg sådan en rose i munden, ikke? Så så han på mig, og ved du, hvad han sagde? Nej, hvad sagde han? Gud, har du slugt vasen? Ah. Så gik jeg på kur. Ej. Nå. Ja, og så jeg skal hjem i aften helt alene. Skal hjem. Og så skal jeg sulte og se madprogrammer. Hold op, jeg er træt af madprogrammer hele tiden. Åh, jeg elsker dem. Ja, men der er jo heller ikke andet. Altså, hver gang man tænder fjernsynet, så står Camilla Plum i en økoturban. Eller Jamie Oliver, eller hende der anden mad, mand. Men ved du, det værste, du? Det er de der to oppustede brødre i det der sommer. Jamen, helt ærligt, så hører man dem. Rigelige smørbrødre, rigelige smør. Jeg har lyst til at så meget smør, de sad fast i det sommerhus der. De der irriterende, især ham den ene med de der fjollede briller, det der skæg der. Hvad er der? Det er bare fordi, jeg tror bare, der er noget, du har glemt. Gud nej, hvor dumt. James, skatter. Det mener jeg jo ikke, det jeg står og siger der, vel? Okay.
Hvad så, James? Hvad sidder du og laver? Nå, du, jeg sidder som bare laver sådan lidt lækkert. Nå, hold jer se. Nej. Åh, hvor er du flot. Ej. Søde James, må man smage? Ja, det vil tro, du må smage. Åh, for helvede. Mit navn er Pastor Langballe. Jeg er en dybt bekymret mand, for jeg ved om nogen, at verden er at lave. Mørke kræfter truer vores fine gamle land. Ugræs fyrer ind i Danmarks have. Der kommer vantro djævle med underlige skikke. Men jeg står vagt og kæmper. Det skylder jeg, min Gud. De skal vide, at sådan spiller klaveret altså ikke. Og ukrudt i en have, ja, det lurer man derud. Når jeg nu siger, muslimerne, de voldtager deres børn, så tænker I, det ved vi allerede. Men vi siger det lige ud, mig og så min fætter Søren. For sandheden kan aldrig holdes nede. Jamen, jeg siger, hvad folk de tænker. Det kan ingen bestride. Kald mig bare for racist eller en hoven gammel nar. Jeg ved, at jeg har ret, og jeg har Gud på min side. Og alle gode gaver, de kommer ovenfra. Og for helvede! Undskyld, jeg ved da slet ikke, om jeg forstyrrer midt i noget nu. Jeg tænkte bare, at jeg lige kunne spørge jer. Er der nogen af jer, der ved, at man kan få en økologisk candyfloss herude et sted? Hvad? Nej, tænk, det havde jeg sådan på fornemmelsen. Nu skal I høre. Det er fordi, det er Victor Emil, det er vores søn. Hans børnehave skal på udflugt til dyrehaven i næste uge. Og tænk, at vi overvejer faktisk at lade ham komme med. Ja. Så nu er jeg lige ude for at tjekke sikkerheden, ikke? Mens min mand er på apoteket for at købe solcreme og tægetang og moskitobalsam og allergipiller. Og så sådan noget spray, I ved, til at holde dyrene på afstand med, ikke? Sådan noget, gå væk, hjorte! Nu er jeg ellers ikke normalt den bekymrede type. Nej, men der er simpelthen så meget, man skal være opmærksom på med sådan en lille barn, at det ikke rigtigt var. Ja, men altså, vi var sådan i tvivl, om Victor Emil skulle have lov at bruge sut. Men mens vi så overvejede, hvilken bæredygtig sut vi skulle satse på, så var han jo allerede begyndt at sutte på tommelfinger, ikke? Det ødelægger tandstillingen, så nu er man måske skyldig, at han vokser op og kommer til at ligne Jakob Havgaard. Ja. Så kør dog ordentligt med de hestevogne derude. Nej, altså, de kører som død og lakrids derude. Jeg kan slet ikke holde det ud. I må lige have mig undskyldt et øjeblik. Jeg skal lige smøre her. Hej, skat. Hej, det er mig. Ved du hvad, jeg tænkte, kan du ikke også købe et alkometer? Et alkometer? Nej, skat, men det vil du forstå, hvis du har set kuskene herude. Der er ikke nogen, der skal køre med Victor Emil, før de har pustet i sådan et. Og skat, der er heller ikke nogen seler i vognene. Tror du ikke, vi skal give ham autostolen med alligevel, hva? Og kan du ikke løbe ind og spørge, om de har gummihandsker i børnestørrelse? Nej, skal det til at klappe hestene med, tænkte jeg, ikke? Ja, og pædagogerne, man ved aldrig, hvor de har været før, vel? Nej, er du sikker på, at det er en god idé? Jeg siger dig, der er så beskidt og uoverskueligt herude. Og så de typer, der kommer her. Nej, jeg slapper af, skat. Jeg slapper af. Nej, ved hvad? Jeg synes ikke, man kan være for forsigtig. Altså, vi har også måttet bede naboerne om lige at lade være med at grille de første 4-5 år. Nej, men prøv at høre. De der partikler, de driver lige ind til Victor Emil. Det svarer faktisk til passiv rygning, bare værre. På grund af det der olie, folk pensler bøfferne med. Noget, vi diskuterer meget i den Facebook-gruppe, jeg er medlem af. MMFFIDOR hedder den. Ja. Mødre mod flere umættede fedtsyre i det offentlige rum. Ja. Hvad var det? Gud, nej, hørte I det? Nej, nu må jeg, I må lige have mig undskyld. Jeg skal lige spørge om en ting her. Undskyld jer. Hallo? Er det skovfoden? Jeg tænkte, hvornår går de i brunst?
nej, hjortene! De skulle skamme dem, skulle de altså. Nej, fy for den. Nej, nu ved jeg slet ikke, hvad vi gør. Vi dropper den udflugt, det kan jeg mærke. Så må farmor passe, selvom hun ved Gud også er livsfarlig. Altså. Hej, svigermor. Nu skal du høre, du skal passe Victor Emil på tirsdag. Men husk nu, ingen sukker på havregrynene. Og han skal smøres ind i faktor 48. Ja, også når det regner, altså. Nej, I skal ikke tage ham på bakken. Prøv at høre, hvis han skulle more sig, så havde jeg jo ikke sendt ham over til jer, vel? Svigermor, vi kommer på tirsdag, så hvis du lige kunne nå at sikre alle stikkontakter, afskærme trapperne og få naboens hund aflivet. Ja, ja, det er det. Så siger vi velkommen tilbage her til Talent 2010. Kan I få den næste deltager ind? Ja, nu skal jeg være der. Er der flere derude? Jeg skal bare... Hvordan kommer man ind her? Ind gennem tæppet, så er der på, min ven. Det er helt utroligt, kan man... Jeg er inde. Hej. Hej. Hej, hej, og velkommen til jer. Hvem er så du?
Mit navn er Tommy Kofod. Jeg er 42 år gammel. Okay, du kommer fra Bornholm, kan jeg høre? Ja, det er fuldstændig korrekt. Jeg kommer fra Svanninge. Okay. Eller det er lige et par kilometer nord fra Svanninge. Ja, okay, ja. Det samme postnummer. Ja, super. Hvis du tager Hans Thysens vej i nordlig retning, så rammer du på et tidspunkt en Statoil-tank okay, på din ja. Højre hånd. Der kører du ned til ja, okay. venstre. Du skal lige rundt om okay, et E3, så kører du ned langt, langt. Okay. Eller langt er det ikke. Det er 100 Tommy, meter, eller Tommy, 80, eller 85. Det er rigtig ikke så langt. Ja. Hey, hvorfor har du meldt dig her til Talent 2010? Jamen, jeg kan jo imitere fugle. Du kan imitere fugle? Ja, det kan jeg. Jeg kan dem alle sammen, altså de danske. Okay, Jeg kan imitere sol, sort, stær, lær, kvipstjert, bøvfinke, blommeisen, flagspætte, bøgesanger, topmeisen, blishøne. Ja, okay, men... Så er der de forskellige må- og vadefugle. Men der er jo virkelig, virkelig mange jo. Ja, det er klart, men prøv at høre en gang. Hættemå, havmå, sillemå, svartbæg, for lige at nævne de mest populære. Jo, ja, men nu skal du høre her, så Tommy. Så er der også sådan en fugl som koversnæb. Uha, den er blevet rigtig, rigtig, rigtig moderne jo. Den er nærmest retro, men jeg kan også lave skovsnæbben, så kan jeg lave dobbeltbegasin, dværgryle, krumnæbbet ryle, almindelig ryle, alk, strandjejle, havterne, lømme. Ja, tak. Ved du hvad, Tommy, jeg tror, vi siger tak, fordi du kom. Alright. Det er altså ikke lige sådan noget, vi leder efter, okay? Jeg kan jo også imitere svaner. Det er jo noget, folk er utrolig glade for. Klumsvane, sangsvane, pibesvane. Så kan jeg imitere labbedykker. Store skalleslure, lille skalleslure, toppe skalleslure, klyde, hvidbrystet præstekrav, pomerancefugle, rovterne, brushane, mudder, klier, lunde, plettet rørvagtel, jagtfasan, men den er så nem, den kan alle, grønbindet rørhøne. Ja, tak, Tommy, ja. Ved du hvad, jeg tror altså, vi siger tak, fordi du kom. Ja. Det er ikke lige sådan noget, vi leder efter, okay? Men kom rigtig godt hjem til Bornholm. Jo, jeg siger tusind. Det var super hyggeligt. Hov. Stop lige. Jeg kan jo også imitere ugler. Det er jo noget, børn er utrolig glade for. Ej, hornugle, sneugle, snørugle, natugle, brunugle, platugle. Hold så op! Prøv lige at høre her. Vi gider ikke se på folk, der kan imitere fugle, okay? Jamen, det kunne vi bare sagt fra starten, jo. Nå, men så er jeg den der fløde. Hej, jeg hedder Lene Espersen, og jeg er kommet i dag for at sige undskyld. Jeg har tre gode grunde til... De hedder Gallup, Vildstrøm og Megafonen. Ja, så er det gjort. Og kan man så blive fri for den hets, pressen kører på min person? Altså, hvad ligner det for eksempel at påstå, at jeg fiser på ferie sydpå, hver gang jeg får den mindste lejlighed? Jamen, det passer jo ikke. Det kan også godt være et hotelværelse eller en lille timeshare. Vi vendelbor, vi er ret lige til. Og så skal vi ministre altid høre fra vores store pension. Men når man så nøjes med halvpension, så er den også galt. Hvad når man tilfreds, hva? Kvart pension? Synes jeg godt nok, man går i små strandsandaler, da. Og hvem siger øret, at man ikke kan slappe af og være på arbejde samtidig? Det går da fint for vores statsminister. Nej, men jeg er så blevet pålagt at lægge min ministerkalender frem på offentligheden. Det gør jeg da gerne. Jeg har ikke noget at skamme over. Men kom her. Jeg skal være her og der. Derfor må jeg prioritere. Det tror jeg godt, at vælgerne kan forstå. Med et ministerjob som mit, der bliver passet del med slidt. Bare hør, hvad næste måned byder på. Først en halv uge på Mallorca, så på Kreta-Irland. Så en smutture i sommerhus til Skal. Ja, først en halv uge på Mallorca, så på Kreta-Irland. Bare ligge på stranden med en god mand. Ja, jeg ved da godt, at folk de går rundt og kalder mig for lufttrafikminister. Og den rejsende kavalergang, hold kæft, hvor er jeg et billigt point. Og jeg selv optjent en del point ved SAS. Ja, billigt er de del, men der er ikke værd, da.
Og så alle dem, der har så ondt i rivieren over, at jeg smed Per Stig ud. Ved I hvad, jeg ved da lige så meget som den kloge åge. Nå, så han har styr på Gaza-striben. Jeg tjek på bikinilinjen 1-1. En påskeferie, den spiller vi. Skulle det ikke på hende der Hillary? For jeg er vennet på, så er det. Folk skal ikke regne med hver gang at se mit fjæs og min kavalergang. Jeg er nemlig nok at give mig til. Og nu har jeg sagt undskyld, og jeg siger det ikke igen. Nej, men hvis jeg skulle gøre det hver gang, jeg prioriterer ferie frem for arbejde, så kunne jeg ikke bestille andet, vel? Og ved I hvad? Med hensyn til det møde i påsken, så tror jeg godt, at vælgerne de ved, at jeg meldte fra i god tro. Jeg mener, havde jeg regnet med, at vi skulle aftale noget vigtigt, så havde jeg sgu da ikke sendt Lars Barfod, vel? Først en halv på Mallorca, så på kræn tager jeg land, som kultur i sommerhus til skal. Altså hjem til ministeriet, bare en time til land. Jeg har drømmes hen på Christiansborg altan. Så har Helle Thorning jo så måtte afbryde sin ferie. På grund af noget skattesjusk. Jamen, jeg må sige, den sag, der freder jeg fuldstændig helle. Men det er mest fordi, jeg så kan låne en sommerhus i Provence. Jeg skal gå, jeg skal nå den sene flyver til Sydfrankrig. Kan I have godt? Hej med jer. Mine damer og herrer, vi præsenterer nu Cirkusrevyen gennem 75 år. Når tæppet går, er det i år 75. gang. Så det er vel rimeligt til for en fødselsdagssang. 75 er ingen alder. Revyen her vil stadig nikke skaller, hver gang det bliver vår. Danmark får taget temperaturen, og den falder. Skulle ikke i år de mange, som har stået her, det vil vi nyde nu på ny. Det er på grund af dem, vi er en cirkusrevy. Mens Osvald gik tur med sin vovse på bakken, og vovsen den vandede træer, så tænkte han, hvis man skulle lave en revy, så skulle man da lægge den her. Sådan en revy, der giver folk nogen på frakken, sådan en revy, den skal ligge på bakken. Men det skal være noget specielt, så vi laver den sgu i et telt. Og her stod Osvald så og sang. Hen om hjørnet, ned i kælderen, der man fri og rank. Mens tårerne lægger så tykt omkring hovedet, som skyer omkring Mont Blanc. Der kan man se og drømme om livet, og ja, man ser da kaptajnen på skibet. Kraften den stiger, så vælger den ud som en smørblomst i skoen. Hen om hjørnet, ned i kælderen, lige til man bliver smidt ud. Så dannede Osvald parret Ludvig Brandstrup her i teltet. Og visen blev så populær, at den fik væltet teltet. Molak, molak, mak, mak, mak. Molak, molak, mak, mak, mak. Molak, molak, mak, mak, mak. At den fik teltet væltet. Som statsminister har Lars Lykke indført et kriterie. Det er, at hele Danmark venter, hvis han skal på ferie. Molak, molak, mak, mak. Og det var her, Elga Olga, hun gruede sig. Om mandagen, i regnvejr på Sulitudevej,
Hun gik og drømte om en til at forgude sig. Om mandagen i regnvejr på Solitudevej. Men så med et var der ligesom en tanke, der sagde, hvad nu hvis Kaj er brændt ud? Så er jeg jo brændt af. Og så åbnede skoenes snude sig. Om mandagen i regnvejr på Solitudevej. De bedste nummer i revyen har Ulf jo altid fået. Jeg har aldrig fået noget. Jeg har aldrig fået noget. Jeg hopper og springer, synger og danser, råber og er kød. Jeg har aldrig, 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 aldrig fået noget. Ved dansepigernes garderobe har jeg ofte stået. Jeg har aldrig fået noget, jeg har aldrig fået noget. Og da jeg endelig fik banket på, var de sgu gået. Aldrig fået noget. Jeg skulle have haft et sjovt kostyme på, hvis der blev råd. Jeg har aldrig fået noget, jeg har aldrig fået noget. Og jeg er ikke særlig god til det med nål og tråd. Jeg har aldrig, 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 aldrig fået nål. Ulf! Ulf! Ja, hvad er det? Prøv lige at komme her, prøv lige at komme her. Kunne du ikke godt tænke dig at høre, hvordan det lyder, når der er landskamp i parken mellem Danmark og Sverige? Jo, det kunne jeg sagt. Skal du se, her er en æske tændstikker. Ja. Så tager du en tændstikker op af æsken. Nå. Ja, og så stryger du den. Ja, okay. Ja, sådan der. Og så puster du den ud. Nå. Ja, og så putter du den ned i æsken igen. Og så holder du æsken op til øret. Kan du høre noget? Nej. Nå, så er der nok halvej. Ej, man. Man skal tage hatten på, før man kan tage den af. Så Volmer sang hver aften, når han sagde goddag. Og selvom vores revy med tiden har ændret tonen, så holder vi dag og holder traditionen. Niels, kom lige her. Kunne du ikke godt tænke dig at høre, hvor det lyder, når der er landskamp i parken mellem Danmark og Sverige? Jo da. Godt, så tag lige den der. Så tag en tændstik om. Så stryger du den. Så puster du den ud. Så lægger du den i tændstikkassen. Der tager du æsken op til øret. Kan du høre noget? Gud ja. Gud ja! Ah, kan du virkelig høre noget? Ja, om jeg kan. Vil du høre? Kan du høre noget? Nej. Det er nok fordi, der er halløj. Ah! Og her fik vi Ib Schønbergs skrøne, den om hans Marie Høne, som gjorde underværker hver gang Ib han sang. Flyv op imod himlen og bed om dejligt vejr. Flyv op gennem skyerne, imens jeg venter her. Flyv op efter alt det, vi ønsker hver især. Flyv op imod himlen og bed om dejligt vejr. Ej. Hold da kæft, som du ligner Buster Larsen. Det siger du ikke til mig. Jeg skulle lige til at sige til dig, at du ligner Preben Neergaard som en i helvede. Det siger du ikke til mig. Og tænk, vi stod herude i 1959 med et nummer, der varede næsten 20 minutter. 20 minutter? Det kan vi sagtens slå. Hvad hed det nummer? Ja, hvad hed det nummer? Dikke. Jeg skulle ikke lige huske, du. Dig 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 dig
Se nu her forleden dag, der læste jeg i avisen, at der er kvindelige kønshormoner i øl. Det siger du ikke til mig, det siger du ikke til mig. Jamen, det gør jeg da. Efter bare 3 pilsner, så begynder man at vrøvle, og man kan heller ikke køre bil. Ah! Dig, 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 ja, ja, ja. Dig, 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 ja, ja, ja. Før vi fik bil, havde Margrethe Vibby masser af stil. Men så endte alle pengene til skønhedsplejen ude på Lallevej i den rådne bil, Emil. Det var også dengang, at hun jassede rundt. Til trikoren danser hun med vaksen i vores sund. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opvask, piv! Sulli op, søng, søng, sulli op, søng, søng, sulli op, søng, søng, nothing. Og pus vinduer, piv! Ej, tæt, tæt, døgn, døgn. Se vi det, bim! Ej, tæt, tæt, døgn, døgn. Se vi det, bim! Og jeg siger jer, at jeres forlet, det er noget så. Ej, tig, øj, tig, øj, tig, øj. Ej, tig, øj, tig, øj, tig, øj. Ej, tig, øj, tig, øj. Aften. Mit navn er Hanne Bæk Hansen. Jeg er forhenværende perlemor her på Politigården. Og som sådan øverst forsvarlig forklar snak og tydelig tale i politietaten. Husk på, tydelig tale afhænger jo i høj grad af hørende som ørte. Ører man, hvad der virkelig bliver slagtet? Eller ører man nogle ord, som sagt ikke beslættet? Hvad er fnat og hvad er fupta? Jeg har nu sammen med mystikjuristeren Mikkel Brandmansen henrettet anlægslinjer for en korrekt anholdelse. Må jeg lige fise en gang? Kokken er fra Anholdt, og de er hermed farseret til forret med en avocado. Hvis ikke de fjerter frivægt, de med på Tjula Hopgården, så må jeg knæppe træklen. Og I dømme dem 3 gange ok og gok og gummirok og ærle snærle. Kan du fatte, perle? Det kalder jeg klar snak fra den syge politimoster. Vaffeljern. Det er nu flinke nede i brusen. Ja, det er de. Ja, ja. De er også flinke i Irma. Ja, helt bestemt. Ja, det er de. Helt bestemt. Se, ugen starter mandag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30-tiden. Mens far han sover rævesøvn, og så tager han et kvarter mere på siden. Vi sang om livets gang, trummerum, og en hverdag, hvor ingenting skete. Det var i 1980. Og den ene var Volmer. Og den anden var Grete. Og hun slog et slag for det gode humør. Sagde, for fanden tag at leve, vis dem alle, at du tør. For så får du et liv med et nyt perspektiv, hvis der er nogen, der spørger. Så jeg slår et slag for Gretes gode humør. Kakikakukakano,
for jeg har været til Mexico i Cancun og Bal. Og det var Vixen meget sjovere end I aner. Det endte med et kæmpe mexikaner knald. Hun var en burka, for hun var muhammedaner. Vi endte på et Mexi-Mexico-hotel. Men jeg går aldrig Mexi-Maxi mere med damer. For jeg fandt ud af, at hun var blandt, og hun hed Kjell. Farvel. Så var det en pizza, når var det du har drevet! Og gav, gav, hvem har bestilt pizza, når var det du har drevet? Og gav, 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 gav! Der er kommet bestilling på dejlig stor jubilæumspizza til Circus Revue Store Grønne Telt. Det kan kun være her. Det er ekstra stor pizza med ekstra meget fuld til ekstra sultende mand. Hvem kan det være til? Hvem kan det være til? Nej, det kan kun være til dig, min ven. Åh, oh, prego. Luciano pizza, 5 minutter. Jeg kommer på skyde. Okay, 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 okay. Åh, oh, du har flotte fuger, ha? Du har, ja, det er du. Du har en mave som en vaskebræt, hva? Okay. Det er bare synd, der er en dyne i blød der. Nej, ej, hvor I hugge jer, hva? Det er skidt hugle, hva? Okay, okay. Hvad så, skal du ikke spise den pizza der? Ikke nu? Hvorfor fanden har du så bestilt den nu? Det var da utroligt, altså. Det er typiske danske mand. Vil du hellere have en rugbrød med spejpuls? Åh, oh, danske mand, de skal ellers altid have rupe med spejl på rupe. Det er de eneste danske mænd, der kan lide. De skal... Au, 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 det er for mig. Au, au. Det passer mig. Oh, undskyld. Okay. Det er... Aldrig i orden. Okay, det er fordi, Italien... Du skal lige kigge mig i øjnene, det er der. Okay. Godt skal det blive. Okay, okay, okay. Din briller dukker. Okay. Det var de italienske mand, han er skide lækker, hva? Okay, okay. Danske mand, han er ligesom en træstjernet salami spejpuls. 50% fedt, og resten, det er gammel gris. Det er det ikke? Hej, Luciano. Du snakker mærkelig dansk. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Jeg første gang snakker mærkelig dansk i Circus Revue 89. Jeg første gang snakker mærkelig dansk i Circus Revue i dydysende dy. Men jeg er travlt, for jeg skal ud med pizza. Ja. Så Luciano smutte på sin scooter. Arrivederci! Ja, jeg går på bakken i 89. Jeg går ind i skidetelt. Der hvor man skider bjørn. Og jeg siger til manden med gevir, jeg vil gerne skide. Så han peger og siger, ja, toilet ligger lige derovre. Jeg siger, nej, jeg vil gerne skide på den der bjørn. Så han siger, du er ikke skide på de der bjørne. Du er skide på toilet. Jeg siger, han misforstår jeg. Jeg vil gerne knalde hans bjørne. Så han bliver meget sur. Og råber, at jeg kan komme ud. Og jeg vil perverse støder. Altså, det er sikkert ikke altid lige nemt at være fremmed her i landet. Men altså, mig har de aldrig generet. Jeg er da fuldstændig ligeglad, hvor de bliver placeret. Den dag, de kom væltende og lagde sig i teltene, hjalp jeg dem personligt med at blive integreret. Jeg gik også så sur ud de første par uger, for de ligesom kunne vende sig til vores kultur. Thank you.
Hvad siger du, flotte fyr, hva? Hvad koster det? Det koster 38, skal jeg. Ej, nu strammer du den vist. Strammer den? Nej, du er så sgu 40. Tak til revyen for modet. Vi hævede niveauet. Hvad ikke du havde troet for vort fag. Down. Hvad har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Ham der, det lange orangiale rør, kan vi alle lide. Smæk fuld af slader og ballade spørg, hele Pustambi. Hvad har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Dirk! Ingen var som du, Sonny Boy. Hvor er du mon nu, Sonny Boy? Dirk, du var den største, først i blandt de første. Altid festens klu, Sonny Boy. Ingen kan glemme din berømte stemme. Kend i hver dit sang, Sonny Boy. Her står vi alene på den store scene. Vi savner dig, Sonny Boy. Altid i hopla og aldrig for smart. Vennernes ven og en god kammerat. Du skabte glæde, jeg latter i, hvor det passer. Tak. Skal du have Sonny Boy? En mand, som synger en vise om en nation og en Muhammed-krise. Om tegner, der blev truet, en befolkning, der var kuet. Der var venner, der var fjender, der blev rigtig vasket hænder. Anders foto ned til NATO, ingen undskyldning til dato. Årene er gået, hvad må der skete? Nu har vi glemt det, der er ingen som ved det. Skældsordene flyer, lærer